Goddag, træffer jeg en stripper? Ja, det er to sådan. Det er Michael. Træffer jeg en stripper? Hallo? Hallo? Træffer jeg en stripper? Det er sgu dejligt. Jeg kunne godt tænke mig, kunne du sådan komme og lave lidt sjov for mig? Lyder det som noget? Du får lige det en gang. Han er bedre end det. Jeg kan godt lide dig. Nå, ikke lige på 2 sekunder. Det er jorden, Mark. Hallo. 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 Det er sgu ikke god reklame, man lader sin køn vente. Hallo. Ja, hallo. Du lyder sgu sød, så jeg tænkte på, kunne vi finde på noget? Hvad kan jeg gøre for dig? Strip. Er det ikke det, jeg ringer for? Eller hvad? Hvad siger han? Har jeg ikke ringet til en stripper? Nej. Ej, nu... Det er det ikke strip auto, det her? Jo. Træffer jeg ikke en stripper? Nej, ikke en stripper, du træffer en strip. Hvis du kan bruge det. Ja, det er sgu også fint, man. Hvad er det for noget? Ja. Ja. Du er sød, jeg kan godt lide dig. Ja, det er jeg sgu glad for. Ja, det er jeg sgu også. Stop. Vi er to. Kunne vi måske lave en fræk aftale? Han er min. Vi kommer sammen. Han er min. Vi er bøssevenner. Det lyder bare ikke meget sjovt. Ja. Det er ikke sådan, at vi kunne mødes og måske lave det, der hedder en trekant. Du skal ikke tage dig, min ven. Han er sådan lidt. Men kunne du henvise os til en stripper, fordi vi har sgu brug for lidt lir, hvis du forstår. Det kan jeg godt. Nå, okay, kan jeg lige skrive nummeret ned? Vi har noget at skrive med. Vi er sgu 2 friske, glade drenge, hvis du forstår. Ja. Nå, hvad er nummeret så, min ven? Jeg finder lige nummeret med min telefon her engang, så tak for det. Tak skal du have. Min frække ven. Det kommer her. 33-13. 19-48. 19-48. Nej, 19-48. Og du skal ikke ringe 14-48, så er det politiet, ikke også? 19-48. Nå, for helvede. 19-48, min ven. Hold nu kæft. Jeg prøver at føre en sådan. Det er i orden, min ven. Tak for hjælpen. Ja, vi hygger os. Vi snakkes med. Denne samtale. Ej, hvad griner du, mand? Han troede sgu på den.